Velkommen ind for Slagter Lindhardt. Butikken har ligget på bymidten i cirka 60 år. Vi er en slagterforretning af tredje generation. Vi er faguddannet, og vi har eget pølsemageri og storkøkken. Vi laver daglige take-away-retter og klarer også hele menuen til din fest. Du kan læse mere om det hele på vores hjemmeside, men kom ind i butikken og lad os tage en snak om dine ønsker. Måske kan vi inspirere hinanden. Vi glæder os til at se dig.